Nu skal vi æde 5 rullader. Klar. Har vi klappet? Det har jeg klappet nogle gange nu. Okay. Hej og velkommen til Røgvenderrapporten. I dag der skal vi tage et uofficielt mærke. Og det uofficielle mærke, vi skal tage i dag, det er rullademærket. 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 5 kvarter. Skal jeg bare dumpe dem? Skal bare dumpe dem? Så. Okay. Hold så. Det tror jeg ser fedt ud. Okay, så vi har 15 rullader. 5 til hver. Og så skal vi spise en rullade per kvarter. Okay, vi kører. Godt nok. Vi tager en bid på samme tid, og så når den bid går i gang, så starter vi. Så starter timeren. Yes. Jeg håber ikke, det her lys det bare bliver kæmpe, kæmpe overeksponeret. Jeg ser ikke så slemt ud. Er vi klar? Ja. Okay. 3, 2, 1, start. Ej, det er klart. De er ret ulækkere, når de er varme. I er slet ikke fra Dancake. Vi bruger alle vores penge på at transportere dig til Jylland. Jeg overlever ikke det her. Oh, du er allerede videre. Ja. Nå, du er travlt. Ej, min mave rumler over, at jeg har spist et stykke chokolade. Det er fordi, den bare siger, jeg vil have mere. Ja. Det var noget nervøst. Åh, oh, shit. Bliver du angrebet? En kæmpe flue. Jeg kan ikke sådan beslutte mig for, om det virker uoverskueligt at skulle tage den op. Og så bare... Det, så virker det bare lidt... Jeg tror, når man sidder på den, så bliver det rigtig ulækkert. Ja. Og så bliver det bedre at tage den i bidder. Hvad det er taktikken at spise en rullade på 10 minutter, og så holde 5 minutters pause? Nej. Jo mere pause du holder, jo... Ja, det er ligesom med McDonald's-mad. De første 20 minutter, der kan du æde alt det McDonald's-mad i verden. Mm. Men efter 20 minutter, så falder det bare ned sådan her. Så du siger, at i løbet af de første 20 minutter, der skal vi bare mase dem ind. Ja. Vil du ikke køre med den taktik? Så kører vi med den her. Du gør den flad, hvis du vil. Nu kan jeg trykke af luften ud af den. Nu bliver det endnu mere klar. Ja, det er luften, der gør det ulækkert. Det er ikke fordi rulladen bare forsvinder, fordi du maser. Der er jo ikke lige pludselig kun 150 gram rullade, fordi du maser en rullade. Det bliver lidt pres, hvis man kommer bagud. Altså hvis man ikke når at spise en rullade inden for en kvarter. Det kan jeg slet ikke overskue. Nu skal du bare stress spise en rullade. Der er gået 5 minutter nu. Nå, for fanden. Nu har jeg 2,5 minutter i overskud. Ej, jeg... Har I nogensinde spillet rullade rundbold? Ja. Det er ulækkert. Det er næste. Ja. Har du ikke spillet det der, Bertil? Nej, er det ikke meget godt? Altså... Det er så presset ud. Prøv, vi kan jo ikke noget efter det her. det kan vi ikke. Jeg kommer 100% til at knække mig det her. Prøv det. Ja, jamen, vi har ikke lyst til rullade de næste 4 år efter det her. Det passer lige ind til landsfejre. Det var da en dårlig idé, det her. Ja. Hvem fandt på det? Eller hvad er det? Det var ikke mig, der fandt på det her. Åh, oh, det var det. Ej, jeg har det virkelig dårligt. Hvad siger tiden? 14 minutter. Nej. Altså, det er jo ikke godt, hvis vi allerede er bagud fra første rullade. Hvor er det ulækkert. Hvorfor udsætter vi os selv for det her? Vi kommer ikke til at være i stand til at filme noget resten af dagen. Mm-hmm. Kan du holde op med at kaste op på mig? Så? Kan du hente en spand til mig? Nej, nu kan jeg ikke nå. Nej, du har faktisk gået 15 sekunder over tid. Skal vi lige kvarten det sidst? Skål. Skål. Ja. Jeg gider ikke starte med det her. Men så har vi også de sammen, ikke også? Vi er ikke engang startet på jeres nummer 2 endnu. Ej! Hvem var det? Der skal lige være plads til, at der kommer med rullade inden. Ej, hvor ser det ulækkert ud. Ej. Den tager du bare. Ja. Jeg kan ikke få mig selv til at gå i gang med nummer 2. Jeg gider ikke. Skal du bytte, ja, Magnus? Tak fordi I så med. Ej, hvor er det dårligt. Det var ulækkert. Det er pinligt, vi ikke kan mere end det her. Er det det? Er det det? Altså, det kunne være rart, hvis man lige sådan fik en 10 minutters buffer der. Per rullade. Hvordan er det, man morser SOS? Prik. Nej. Stress. 26 minutter. Ej. Jeg har 4 minutter. Nej. Jeg har ikke åbnet min. Jeg har taget 2 minutter. Jeg er foran dig. Ja, du er god. Altså, jeg kan ikke det her. Jeg vil gerne kalde den her.
Nej, vi har masser af tid endnu. Ja. Vi skal bruge 5 kvarter. Skal jeg tage det her krem? Jeg skal ikke se det. Det går så meget til at kaste op med det lort. Nej. Stop. Jeg kan ikke spise det, hvis du kan stoppe. Altså, jeg kommer aldrig i mit liv til at spise mere roulade. Jeg tror, du har spist mere end os lige nu. Ja, god. Jo. Det er bare en durum. Burrito. Ja. Jo, det tror jeg, det kunne være nice. Prøv at tænke, når du skal ud og søge arbejde engang, Alberte. Og de sådan lige går ind og tjekker på YouTube, hvem er Alberte? Og så er der siddet ved at knække dig over at spise en roulade. Og så er der ikke snart gået 40 minutter eller sådan noget. No. Så Magnus. Jeg vil gerne hjem. 45 minutter. Jeg er nødt til at tage en krem. Du bliver nødt til det. Du får noget guldækker, det her, hva'? Ej. Spis dig med roulade, Alberte. Nej. Det skal jeg bare ikke bede om. Skal vi ikke fodre? Nej. Hold op. Kom så, Alberte. Nå? No. Jeg har tabt. Har du det? Jeg har kastet op. Det måtte man ikke. Nej, du skal ikke vise det. Du er faktisk den, der tætte på mål, tror jeg. Og jeg har det så dårligt. Jeg tror aldrig, jeg har haft det så dårligt i mit liv. Og vi kan stadig nå at køre ned og have en makrel. Hvad siger tiden? Så luk det, skis. Nu er der gået 1 time og 15 minutter. Ja, det nåede vi ikke. Det var ærgerligt bare. Nå, men det kunne vi ikke. Skriv gerne i kommentaren, hvis I har en god idé til et uofficielt mærke, vi skal se, som ikke lige er det her, for det kunne vi virkelig ikke finde ud af. Husk at like og subscribe og trykke på klokken, så I får en notifikation hver gang, vi lægger en ny video op. Og så glæder vi os til at se jer, hvis man kan det, i den næste video, vi lægger op. Hvis man kan det. Vi kan jo ikke se dem. Jeg plejer bare at sige, at vi ses. Nå, vi ses. I den næste video.